Seid ihr ganz verzweifelt oder was? Ja. Jo, den er fin. Madsen og Jon arbejder bare for meget sammen, til man kunne nå at hente dem, når de starter helt op foran. Ja. Og så havde de fået fine kast, da de byttede. Det tror jeg også, de har. Ja, vi har jo kun 2 tiende lidt hurtigere end dem. Så skal der altså mange omgange til. Ja.